Så skal far til at klatre. Den lyserøde rute. Ja, den er klar. Nå, jeg vil gerne have, du filmer det. Ja. Undskyld far, der er lidt snak imens, hvis du gør det her. Lidt. Bare lige lidt. Det går jo sådan falder lige før, så kan den lige sådan. Det vil nok ikke være så godt. Det er noget langt. Kom så helt op. Ja. Du er en lang barn, og jeg kan godt lide dig. Du er verdens Jeg kan ikke se, hvor han er. far. Så far, det er du, der er god til. Næsten oppe. Og du er der. Du skal bare lige have bundet dig i de sidste 2. Så er det på vej ned. Så nu går det galt. Ja. Nu er du på vej. Så er den... Ja, ned med dig. Så er du nede. Godt gået. Nu bliver der bare sat det sindssygt